Beregning i fysik, det kan tit være et problem. Så her skal vi kigge på, hvordan vi kigger på afsnittet om atomer, og få at lave nogle beregninger på det. Vi starter med at kigge på fysikbogen, hvor vi har fysik AB-bogen, den anden bog, og vi skal ind og kigge på atomer. Når vi kigger på opgaven om atomer i bogen, så kan vi se, der det hører sammen. Det er til afsnit 2, hvor der er 1, 2, 3, 4 opgaver. Det er de opgaver, vi skal til at regne. Så vi starter med at åbne Excel, hvis det er det, vi skal bruge til at regne i. Det første, jeg gør, når jeg er inde i Excel, det er faktisk at gemme mine opgaver. Så jeg starter med at gemme. Jeg giver lige bogen igen, hvor vi kan se, at der er opgaver til afsnit 2, der er til afsnit 3, der er til afsnit 4, og der er til afsnit 5. Og så begynder jeg at indrette Excel. Jeg navngiver lige de forskellige afsnit, jeg har i bogen, så vi må hellere gå ind og se, hvordan en side ser ud. Og så kan vi så begynde at skrive, at det her, det er fysik. Så går jeg over i bogen og begynder at læse. Der kan vi lige så godt klippe opgaveteksten ud, så det finder jeg lige et program til at gøre. Vi laver lige en ny. Og der har vi den første opgave, og det sætter vi så ind i regnearket. Vi skal bestemme nukleontallet, atomnummeret og antal neutroner, der er i de her isotoper af brint. Og for en sikkerheds skyld, så må vi det hellere lige se, om vi kan finde sådan en brint, og se om det er noget, der findes. Det er den, der har nukleontallet 1. Og så er der en sjælden forekommelse. 0,15 promille må det være med nukleontal 2. Så den er god nok. Den kigger vi på. Så hvis jeg skal aflæse det for helium, så hvor jeg skriver det, jeg kan læse på isotoperne, nemlig jeg kan aflæse nukleontallet, og jeg kan aflæse atomnummer. Og den kan vi skal skrive for, så har vi 1, og vi har 1, og vi har nukleontal 2, 1, og vi har nukleontal 3. Så bagefter så har vi nitrogen, der har vi nukleontal 14, og atomnummer 7, vi har også nukleontal 15, og atomnummer 7. Når vi så skal beregne antal neutroner, for vi skal have bestemt n, så kan vi skal lave en formel, så siger vi har B4, træk atomnummer fra, og den hedder C4, sådan. Og den form, den må vi da kunne kopiere ned af. Så her har vi nu antallet af neutroner, så har vi bestemt ZRN for de stoffer. Det var den første opgave. Så får vi se, hvad den handler om. Den der er vi en kopi af, og så er vi inde i regnearket. Dengang har vi en naturlig forekommende carbon, og vi har nogle isotoper med nukleontal 12 og en med nukleontal 13. De forekommer med forskellige hyppigheder, så det skriver vi ned. Og umiddelbart så ved vi jo, at vi kan beregne en masse ved at gange nukleontallet med det, vi kalder en unit. Så jeg kunne jo egentlig starte med at skrive ned, at vi har en unit. Og så kunne vi skrive den værdi, som vi finder i bogen. Den må heller lige slå op. Og så stiller vi lige nogle tal her. Vi har en unit. Den er 1,66054 gange 10 minus 27 kilo. Og det må vi lige skrive over. Den har altså 1,66045, og har vi E minus 27. Sådan. Og det må vi hellere skrive, det i kilogram. Så vi er nogenlunde sikre på den. Hvis jeg lige skulle formatere tallet, så kunne jeg jo gå op og sige tallet her.
Det er nok det, vi kalder videnskabeligt. Jeg vil gerne sætte nogle flere decimaler på her. Sådan der. Jeg tjekker lige, at jeg har skrevet det her tal rigtigt af. 1,660540. 1,66 0. Jeg fik lige rettet 0. 5, 4, 0. Så fik vi skrevet det rigtigt. Den samlede masse, den bliver bliv med massen med nukleontallet 12 gange den procentfordeling, der er for de 12. Og så skal vi have massen for dem med nukleontallet 13 gange den procentfordeling, der er for de 13. Det må være slutmassen. Så det må være måden, vi skriver på formen på, og det må vi så indsætte en formel for. Så hvis vi tager massen af det første, det er så nukleontallet. Der har vi 12. Og det skal vi gange med en unit, og den står i celle C16 lige i øjeblikket. Og så skal det ganges med den procentfordeling, og så skulle vi have dem, der havde nukleontallet 13. Og det er også stadigvæk unix, der hedder C16. Og så skal det ganges med den procentfordeling for de 13 her, og det skulle så give, at den giver en eller anden vægt, og vi har hele tiden regnet kilo, så det må være i vægt, vi har her. Eller vægten af enheden er i kilo. Det må være den opgave. Vi kan lige prøve at kigge på carbon, og så kan vi prøve at se, om nukleotallet passer nogenlunde. Hvis vi rykker ind i carbon her, og så rykker lidt ud. Og det er det samme, det passer meget godt. 98,9% af isotopen med nukleotal 12, og så har vi med 13, der har vi 1,1%. Det er tæt på det, der er opgivet i bogen, så der er overensstemmelse her. Det er jo altid ret. Vi kigger på den næste opgave, så vi skal over i bogen igen. Og næste opgave, det er en opgave, der handler om guld. Lad os se. Vi får noget at vide om guld, som er isotop. Det har en nukleotal 197. Så vi skal beregne massen af en. Hvad hedder det? Nukleotallet, og så gange med en unit. Vi aflæser nukleotallet af guld til 197. Og så gange med den unit, vi havde oppe i C16. Og det må være vægten, vi har her i kilogram. Og så står der opgave G, vi skal beregne antal guldatomer. Og sådan et antal guldatomer, det må vi jo kunne finde ved at tage 1 gram, og så dividere med massen af et guldatom. Så finder vi ud af, hvor mange der er. Når det er kilogram, vi har den, så skriver vi 0,001, og så dividerer vi med massen af et guldatom, og den har vi lige stående i C27. Så, og vi må sige, det er et antal, så det er uden enheder. Det må være det. I den sidste opgave i det her afsnit, vi skal starte med at beregne antallet af nikkelatomer. Det kalder vi N, og så nikkel. Og så hvordan finder man antallet af nikkelatomer? Vi tager massen, og så må vi hellere skrive den form. Vi har altså 1 gram, det vil sige 0,001 kilogram. Og det skal vi dividere med 58,69, og vi skal også huske at dividere med units og C16. Så den bruger vi der. Vi har C16. Og så prøver vi at se, hvad det giver. Det giver noget med 10/22. Så skal vi beregne rumfanget af 1 gram. Når vi kender massefylden. Jamen rumfanget, det finder vi jo egentlig ved at tage det der 1 gram og dividere med densiteten. 1 gram divideret med densiteten. Og det må vi da hellere prøve at se, om man kan skrive rigtigt i sådan et program her. Der må være et symbol.
heroppe vi kan indsende, og den har vi lige der. Der har vi densiteten. Så må vi lave den form. Så vi tager 1 gram, 0,0, vi skal bare 1 gram. Og så dividerer vi med 8,907 gram per kubikcentimeter. Det vil sige, at vi får facit i kubikcentimeter. Det var i opgaven. Så skal vi beregne omfanget af 1 nikkelatom i 1 gram. Det vil sige, så vi kender jo vægten af 1 gram, og vi ved, hvor mange atomer der er. Så må vi jo egentlig tage det der volumen. Volumen af 1 nikkelatom, må vi hellere kalde det. Så dem finder vi ved at tage det samlede volumen der af 1 gram. Og så må vi dividere med antallet af nikkelatomer. Og så regner vi så ud. Vi tager det volumen, vi har stående i C43. Og så skal vi dividere med antallet af nikkelatomer. Og den har vi stående i C42. Det var ikke ret stort, det her tal. Men det er det jo ikke. Stadigvæk må der være nogle kubikcentimeter. Så står der, at vi skal antage nikkelatomer i kugleformet. Og så skal vi beregne diameteren af et nikkelatom. Jamen hvis vi har volumen formel for en cirkel, så siger den 4 delt med 3. Og vi skal gange med pi. Og så skal vi gange med radius i tredje. Så den formel må vi jo kunne bruge. Vi skal bare lave det modsat. Det må være formen, der er omskrevet. Sådan. Det må være centimeter. Vi får ud af den form. Det må være det.